Holger. Yes. Ja, Blue. Hvor er det? Blue henne? Jeg tror, det er der. Undskyld. Du har der. Er den rundt i rummet? Jo, der. Jeg har godt til at lave flyver, men Holger. Så er du igen. Så igen. Hvordan er det? Det er lidt meget. Ja, så sovetid. Det var fedt, ja. Hej, Holger. Så gik du væk igen. Jeg er ikke venner i skolen. Din øjne, de er blå. Kan du se dine øjne? De er blå. Du har nogle søde øjne. Jo. Jeg kan ikke lige se dig uden øre. Nå, du er så sød. Jørgen, hvis du ser i morgen. Hun er Jørgen. Det kan jeg også, så der er fri fra det. Gæt hvad det her det er. Det det var den spændende. Det er perfekt. Det her er perfekt. Ja. Og så skriver du god røv. Spændende vi. Prøv at se hvor højt han kan hoppe. Han skal lige have lidt power på. Han skal have powerpuff på. Så er han hoppe. Bare perfekt, hva'?